Vi står her i dag med Jan Kjær, som er overlæge hos EMS. Hvad fik dig til at vælge at blive læge, Jan? Jamen, jeg har altid haft en god passion om at redde folk og hjælpe dem. Så ja. Ja, hvordan håndterer du så følelsesmæssigt, når der er nogen, du ikke kan redde? Jamen, det sker jo ikke så tit, fordi jeg er så god. Så det tager jeg sådan stille og roligt. Hvad er dit speciale inden for at være læge? Altså, hvad for noget er du god til? Jamen, jeg er god til at tage stille og roligt. Hvordan ser en typisk arbejdsdag ud for dig? Jamen, det er jo selvfølgelig at sætte mig ind i min lægebil. Ja. Køre ud til folk, hjælpe dem. Nogle dage er det mere travlt end andre. Hvad vil du så sige det mest udfordrende ved at være læge der? Jamen, det er jo selvfølgelig, når folk de krasser. Det er jo ikke så sjovt. Øhm, men ja. Ja, det kan jeg også godt forstå. Hvad synes du er sådan fedest ved at være læge her inden hos Nightlife? Jamen, det er jo nok at flyve helikopter. Det synes jeg bare, det er fedt. Ja, det kan jeg sgu også godt forstå. Og så også det med, at man gør en forskel for folk. Selvfølgelig. Hvad for nogle sygdomme og sundhedsproblemer ser du mest her for tiden? Jamen, det er jo nok sådan noget ADHD og autisme og sådan noget. Ja, ja. Hvad er sådan meget sådan, hvad ser I ofte? Hvad for nogle skader har I rigtig meget med at gøre? Jamen, her for tiden er der jo meget skyderi ved bander mod politiet og sådan noget. Så det ser vi mest sådan Ja. skyderi og sådan noget. Hvad gør I så, når der er, I kommer ud til en, der er blevet skudt? Hvad for nogle sikkerhedsmæssige forhold tager I så, for at I ikke også kommer til at blive midt i noget sådan? Jamen, vi snakker jo selvfølgelig med politiet, og dem, der er mest skadet, dem prøver de selvfølgelig at hente. Vi holder altid afstand og gør sådan, det er vores sikkerhed også. Hvad er dit sundhedsråd til alle de danskere her i byen, som der ikke er læger? Jeg synes bare, at de skal komme ud og være læger. Det er mega fedt, og vi har et godt sammenhold. Hvad vil du gerne opnå her hos lægerne, inden det er, at du går på pension? Jamen, jeg vil selvfølgelig gerne opnå, at vi får nogle flere i teamet. Nogle flere læger og sådan noget. Og så at der kommer nogle flere på job og sådan noget. Mm-hmm. Tak for det. Det her, det var Jan Kjær, som er overlæge hos EMS her i Nightlife. Tak for det.